Hvad så YouTube? Velkommen tilbage til en ny Minecraft video. I dag der sidder vi og spiller Survival Games på en kendt map, som vi plejer at spille på. Og med Christoffer, som er der. Jeg kan ikke se nogen af jer, jeg lægger. Og det er hans episode 1, fordi at hans computer slettede hans video. Wow. Jeg ved ikke om det er for høje. Jeg vil høre det mega tydeligt. Oh shit. Okay, ja, okay. Au. Fuck, der var læk der. Jeg hygger også sådan en rigtig. Jeg tror den her Okay, jeg tror jeg dør. Jeg tror ikke den her den bliver uploadet, fordi hold da kæft, man der var læk lige til at starte med. Men der er der ikke mere, så den bliver uploadet. Yay. Nej, som en genius. Ja. Hej, stopper. Heroppe der er vist en Chichu, mener jeg. Oh shit, der er en, der går mok med fiskestang. Boost mig. Den har ikke noget våben. Boost. Har du et våben, Christoffer? Ja. Okay. Så har jeg også en Ja, mets. han sidder også godt med ham der. Ja, han har et våben nu. Ja. Har vildt godt armor, jeg dør nu. Døde du? Jeg skal have 3 hjerter. Hans våben. Du er nu højere mig, Martin, ved dig. Ja, undskyld. Jeg skal nok skrue ned for dem lidt. Jeg håber ikke, det bliver for højt i videoen. Det tror jeg, det gør. Det med det. En bue. En G. Oh shit. Ham der, Han hækker. Han har bare shot med 3 svær og sådan noget. Ja, men hvordan fanden kunne han bare... Han kom sprintende i fuld hammer, og så slog han bare til alle sider, og så smadrede han mig. Ja, ses i næste game. Hej. Så er vi tilbage i runde 2 af... Survival Games. Jeg troede, du ikke ville sige det, så sådan... Fuck, der var en, der døde der for groft. YOLO swag. Og yes. Jeg har fået nyt tastatur. Det ved jeg ikke, man har sagt. Men der er lys i. Undskyld, hvis I kan høre det her. Profile 1. Sådan der. Jeg skal bare lige skifte farve. Jeg tror, du slog det fra. Okay, der er jeg speedhacket der. Golden apple, what the fuck? Martin her. Vent, jeg har fået golden apple. Jeg har våben. Okay, det har jeg også. Har du stone sword til mig, eller hvad? Nej. Okay. Ham der er så dø. Han er guldet med der. Jeg fik et fucking golden apple det første gang. Jeg nogensinde har fået golden apple i det her map. Wow, shit man. Kom. Okay, han er done. Boost. Ja, slå mig. Nej, boost mig. Vent. Wow. Kom og boost mig. Det kan jeg ikke lige nu. Hvorfor bliver han ved med at løbe? Fordi han er en kylling. Han har mega godt gear jo. Han er død med et svin. What? Han har iron boots på. Ja, okay, men Han har fået stadig... sit kit. Nej. Okay. Cut ham. Okay. Godt, Christoffer. Okay, Mange liv har han? 2 hjerter. 3. Kom nu her, din kont. Jeg kan ikke engang nå dig, ellers så kunne jeg booste dig. Oj. Undskyld. Martin. Eller hvad booster? Er der stone sword? Er der stone sword? Der er stone ekstra mig. Ja, Christoffer, der er også lidt sådan der. Her, Martin, du stiller det her, hvis du vil. Hey, mushroom cow! Endelig! Vi tager ham. Boost mig, hvis du kan. Wow! Han har taget en speed potion. Han har et hjert. Jeg prøver at cutte ham i midten. Wow! Godt. Nej, clean up. Der dommer. Hjælp. Christoffer. Jeg er Kom væk, så han kan med golden. Æd den nu. Er han væk? Nej.
Man burde have det på dig nu, fordi jeg er booster. Oj, au, det var sådan. No! Au. Nej, hvad? Nå, fuck det. Sidste Vi game. ses næste game. Hvad så? Så er vi tilbage med game nummer 3, og der er vist et tvillingepar med der. Sådan to Yoshi der. Yoshi. Så vi er også Yoshi. godt nok. Ja, der står en Yoshi ved siden af mig, og en Yoshi derovre også. Wow, det stemmer lækker mig lige hurtigt sådan. En robotstemme. Der er måske lige lidt startlæg, det kan vi ikke lige rigtig godt for. Det er der altid, tror jeg. Ja. Go! Okay, jeg fik ikke en skid. Au. Au. Jeg fik en Traux. Wooden eggs. Martin hjælper! Martin hjælper nu! Jeg dør nu. Ja. Kom nu. Jeg er død. Nå. Kom, Ja, du er okay. fucking dårlig til at hjælpe en. Ja, undskyld, jeg holdt sgu da væk fra dig. Jeg var i gang med at tage en What chest the fuck, det er en ryste et med stykke væk. Okay, ham der er en hacker, det der måde, synes jeg. Åh, det bliver bare nakket ham der. Kan du ikke lige spectate mig? Det var helt fint der. Hey, hvorfor er du vent? Fordi der er en chest dernede. Nu vil du sikkert sige... fucking fish shock, man. Holy fucking fish shock. You are like be done. Okay, mig slår bare fuldstændig stille. Holy fucking fish shock. Lag. Du døde mig også. Ja, okay. Ja, jeg lagget. Ses i alt sidste game. Helt vildt, alt stod bare stille. Ses i sidste Ja, game. hej. Så er vi tilbage. I sidste game af Blitz Survival Games på Hypixel. Men er der. En i Castle Drive. Og... ja, vi startede i lobbyen den her gang. Jeg ved ikke hvorfor, jeg havde bare lyst. Så, ja. Det er Whee! lobbyen. Det er lobbyen. Så Whee! ved jeg, lobbyen ser ud. Okay, og jeg tager bare random kit, for jeg ved ikke, hvad min kit ser ud her. Hey Martin! Jeg ville ønske, jeg kunne skyde dig lige nu. What the fuck, jeg går for... what the fuck, alle mennesker var forsøgt mig næsten. Der er kun lige 1, 2, 3, 4. Det er bare ikke godt, det der. Du må ikke bande, Martin. Englænderne ved det ikke. Du løber ind til midten. Jeg løber bagud. Der er nemlig en chest her. 2 iron. Mangler bare lige en stick, så har vi et iron sword. Jeg har et våben til dig, faktisk. Jeg har også selv et wood eggs. En pind. I need a pin. GG. Jeg mangler bare en pind, så har jeg et iron sword. Oh shit, der er et team. Jeg har bare ikke noget mad. Oh shit, hjælp Christoffer. Midt, skynd dig. Det var ikke mig, bare rolig. Bare midt. Ja, jeg er på vej. Jeg har ikke hentet ham endnu. Martin, hvad hedder det? En 180? Okay, Hvad? han stopper med at jagte dig. Ja. Ja. Godt. Okay. Christoffer, har Oh du... shit! 3-mands team. Ja. Tror jeg. Run! Christoffer, har du en stick? Nope. Oh my god, jeg skal bruge en stick. I need a stick. Martin, hjælp! Kommer. Så løb ind mod midten, hvis du kan. Ja, så hopper jeg op. Er der ikke team efter mig? Jo. Lol. Nå, kom. Ja, jeg holder lige, hold lige øje med dem. Jeg tjekker lige chestene. Det er det, jeg ville gøre, Åh, faktisk. sticks. Hold øje med dem. Jeg har sticks, jeg laver dig en sort. Her er en fiskstang. Hold øje med dem, for helvede. Der er ingen. Og enchant, level 1. Knockback, oh my god. Der kommer en. Der er en der. Vi løber efter ham. Nej, vi teamer med ham, vi lader som om vi teamer med ham. Nej, ikke, der er ikke grund til ham der. Han har der er butikken på. Ja, og så kan vi fandme tage den fra ham. Jeg tror ikke, vi nakker ham. Så er det der ham.
Var det det? Og nej, jeg ved, og den her ting til YouTube-folk der. Jeg vidste ikke, jeg ved ikke, om man har en okay. Jeg vidste det. Okay, jeg er done. Okay, det var ikke pænt gjort af ham. Okay, bare regen en lille smule liv. Okay, løb imod ham. Han er, okay. Godt, Christoffer, det Wow. godt. Nej, pis. Okay, YouTube, tak for det med i episode 1 på min verden. Ting. Jeg blev Survival Games for Martin. Mig. Og Martin episode 3 må det være 4 stykker. Jeg ved det ikke. Det er omkring. Det var lige meget. Vi ses i næste episode. Hej.